Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Albrechtsen, og jeg vil starte med at spørge dig, hvordan var det at være politiker, og hvad fik du ud af det? Ja, det var jo meget spændende for mig, da jeg blev første gang valgt. Der var det ikke noget, jeg havde regnet med. Det var, da jeg kom i Aarhus Amtsråd i sin tid, ja. Helt tilbage i 70'erne. Og der stod jeg på en liste, hvor jeg egentlig stod i bunden. Men så faldt spidskandidaten fra, og så vendte man simpelthen listen på hovedet. Ja. Og så blev jeg indvalgt i Amtsrådet. Det var den måde, jeg kom ind i det politiske på. Og så blev jeg så efterfølgende valgt til Folketinget. Jeg har altid arbejdet meget i det, når jeg har været der. Ja. Jeg var jo i Folketinget i to perioder. Først for VS, og så for Enhedslisten. Og jeg havde den opfattelse af det, at man skulle gøre en meget konkret indsats. Arbejde meget konkret med de bestemte sager. Prøve at se, om man kunne opnå nogle resultater. Og det gjorde vi faktisk også indimellem. Men vi måtte arbejde hårdt for det. Og det var meget, meget spændende. Så ja, føler selv, at jeg fik meget ud af at sidde i Folketinget, altså forstået på den måde som menneskelig udvikling, og kom til at kende jo en utrolig masse mennesker, kom i kontakt med mange forskellige kredse, og en kontaktflade, jeg jo stadigvæk har, efter at jeg har forladt Folketinget. Så det betragter jeg som en meget stor og spændende del af min tilværelse, det arbejde, jeg havde der. Ja. Fik du, fik du nogle af dine mærkesager igennem? Altså, politisk, mener jeg. Ja, altså man kan vel sige, at den største mærkesag, synes jeg i virkeligheden, som jeg var med til at få gennemført, det var selve oprettelsen af Enhedslisten og den efterfølgende succes, vi havde i 1994 med at komme ind i Folketinget. Det var meget vanskeligt, fordi den daværende venstrefløj og partiet VS, som jeg tilhørte, var brudt sammen. Først og fremmest på grund af interne splittelser. Og det fandt vi ud af, at det duede ikke, og så skabte vi Enhedslisten. Men det at skabe et nyt parti og skaffe underskrifterne og komme ind i Folketinget, det er ikke nemt. Det er jo kun sjældent, det sker. Men det skete altså for vores tilfælde, og det, der så har været en stor tilfredshed for mig, det er jo, at det var ikke en døgnflue, det var et politisk projekt, som i dag jo står stærkere end nogensinde før. Med mange flere mandater i Folketinget, end vi havde dengang, vi kom ind. Så det synes jeg egentlig er det mest, hvis man sådan skal sige. Så har jeg jo været med i mange konkrete ting. Jeg synes selv, den pinsepakke, vi lavede under Poul Nyrup, var god. Den var med til at sikre balancen i dansk økonomi, skabe bedre energipolitik og få flere i beskæftigelse. Den blev stærkt kritiseret. Okay. Den blev meget stærkt kritiseret fra for eksempel faglige kredse. Ikke desto mindre er det fortsat min opfattelse, at hvis ikke vi havde haft den, så ville dansk økonomi ganske enkelt ikke have kunne holde til Anders Fogh Rasmussens økonomiske politik. Han oprettede jo efterfølgende en gavebåd med hvor han delte ud med skattelettelser til dem, der havde penge nok i forvejen. Og det kunne dansk økonomi ikke have holdt til, hvis ikke vi sammen med Poul Nyrup havde polstret den danske økonomi. Så der var jeg med til også at lave
synes jeg, noget, der rettede sig fremad. Og de energiafgifter, for eksempel, som vi fik indført dengang, de er der stadigvæk, og har været med til at ændre den danske energiforsyning, sådan at vi i dag er et af de lande, der har trods alt, selvom det går lidt for langsomt, så trods alt har den største andel af vedvarende energi. Så selvom man måske nogle gange følte, at man, når man ikke er i regering, kan have svært ved at opnå resultater, så kunne vi faktisk godt nogle gange, og nogle af dem oven i købet af blivende karakter. Hvad fik dig til at være, hvad står der, til at være formand for Brabrand Boligforening? Det har også en lang historie, som går helt tilbage, da jeg boede på Skjoldhøjkollegiet i Brabrand, som helt ung, hvor jeg læste på Aarhus Universitet. Ja. Og der gik jeg ind i det beboerarbejde, der var på Skjoldhøjkollegiet. Det var et kriseramt kollegie med økonomiske vanskeligheder og risiko for store huslejestigninger. Der fik vi til sidst forhandlet os frem til en løsning. Og der fik jeg den interesse for beboerarbejde, som senere førte til, at jeg kom i afdelingsbestyrelsen i det byggeri, der hedder Holmstrup, som ligger tæt ved Skjoldhøjkollegiet og tæt ved Gellerup. Og derfra blev jeg så i 93 valgt som formand for boligforeningen. I boligforeningens repræsentantskab ville man gerne have et generationsskifte, og man spurgte så, om jeg var villig til at stille op til posten. Det var jeg så og blev valgt. Og det er også noget, jeg har været glad for, det arbejde. Det arbejde med at skabe og drive almene boligområder, få beboerdemokrati til at fungere. Det er efter min mening utrolig vigtigt i vores samfund også, at vi har gode boliger til alle. Og at vi sikrer, at der er så få som overhovedet muligt, der kommer til at stå uden tag overhovedet, som vi desværre jo ser, for eksempel nede ved Klostertorv, hvor der står nogen, der faktisk slet ikke har noget at bo i. Og derfor må man sige, at det er også en opgave, der ikke er løst endnu, der er stadigvæk noget at gøre. Derfor bygger vi også stadigvæk, og jeg synes, det er et meget stort privilegium som boligforeningsformand at være med til at bygge fremtidens byggeri, finde ud af, hvordan løser man, så vi får en god arkitektur og bygninger, der kan holde ud i fremtiden, bygninger, der er energirigtige, og bygninger, som kan sikre en husleje for folk i byen, så vi undgår alt for stor ulighed i samfundet. Så derfor mener jeg, at det er både en vigtig opgave, men det er også et privilegium, fordi det er voldsomt spændende at være med i valget af ny arkitektur. Mange tak. Tak i lige måde. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.